Resten af vloggen. I dag der kører vi så i fucking lortevejr! Ja, det er nok en god idé at holde afstand. Der er nok ikke meget greb, når vi pludselig skal bremse her. Hej Yamaha. Jeg synes godt, I kan arbejde på tilrettelæggelsen af den her feature, I har. Nu har jeg lånt to Yamaha'er på halvanden uge, og det her har jeg været vidne til begge gange. Det kan godt være, at Kawasaki de ryster, og Yamaha kører lækker. Men jeg vil også gerne have noget værd, jeg gider at køre ud i på de her Yamaha. Nej. Ja, det her det er mere håb på det bedste trækket. Ja, lad os gøre det. Så skal vi dreje til højre, og så se om der er sted. Hvis ikke der er nogen bygninger, så noget træværk, vi kan holde bare lidt i lag. Og så er det altså bare fandens værk at have rødt lys i lyskrydsene, når det regner. Hvem har dog fundet på det? Det er jo skinnebenet, der er gennemblødt. Hvad med det andet? Det er også ved at være der. Den eneste grund til, at jeg ikke kan mærke vand på min knæ, det er fordi, der er det der beskyttelsespads i. Det kan det ikke helt trænge igennem. Ja, yeah, der er en tank! Hurra! Please sit og halvtag. Det er der. Jeg kan ikke engang have besidt åbent. Det regner simpelthen direkte ind i øjenæblerne. Og lige midt af det hele. Der kan bilen stadig ikke tank. Nej. Det er ordentligt. Ja, der skal det. Er det mig, der drøber? Ja. Var det sådan set fedt nok? Jeg ved, at mit bærbare overlever det her i rygsækken. Og så er det jo bare det der med, nu ved vi jo ikke, hvor længe det bliver ved. Er det meningen? Er det hvad? Når forrøren der bare damper. Skal man ligge ind og spørge medarbejderne inde på Circle K, om de har en Circle K t-shirt med mig for? Ja, hold da op. Prøv at se bare ud. Det her det er bare mere for byggens skyld, så I kan bare nyde regnvarmen med os. Kan noget, hva'? Altså, det er lidt zoomer engang, hvis jeg kan se, hvad der er. Det er dejligt. Det kunne vi have været ude at køre i, men det er herligt heldigvis, ikke? Så det er med! Så vi venter lige med at køre lige nu. Vi er lige ude at køre med Leclerc her på Harz. Det er jo fordi, at det er regnvejr. Så skal vi ud på medium. Nej, vi skal helt ud på Harz, de her. Ej, man kan ikke engang høre den. Er det fordi, han har sluppet speederen? Åh, fuck, det ryster her. Jo, det er det, man kan høre. Ja, træk ind, som regnen lige kan. Og det er også rimelig hardcore bare at ligge i sin Dacia op foran sit. Der er ingen grund, til at trække ind. Han kan ikke køre hurtigt også. Og så ja, vær lige klar på ved de her pillars her. Ja, hul. Og så slag igen, yes. Yes. Wow, okay. Holy mother! What the fuck? Wow! Whoop! Hey! Oi! Whoop! Oi! Holy fuck! Nej! Hold da kæft en tur. Ja, Elke, er du fuld af lort? Nej. Det er ganske solide blæsvejrne her. Velkommen til Fyn med JP og Meyer. Vi er i dag ude og teste sideways grip på dæk i lortevejr. Og mig jeg kører rundt på Slicks, og Leclerc op foran, han kører med Hart, og jeg kører bare med håbet i hjertet. Så kan I ikke lige krydse fingre ude i fremtiden, når I ser den her video, for at vi klarer den. Og det blæser helt åndssvagt. Nej.
tænkte, jeg vil køre bag dig, så jeg kan nyde din oplevelse på video, så du kan se, hvordan det ser ud bagefter. Nå, men det er fordi, nu skal vi op på Storebæltsbroen, og vi havde lige en ordentlig shake-tur, som vi så før på Lillebælt. Og lige inden vi kom forbi Knuds Hoved, der stod der warning på tavlerne. Det er sådan set fedt nok, at man kan bruge det. Nu skal vi se, om vi slipper billigt, eller om det er noget lort heroppe. Jeg skal vide, hvor højt man egentlig kommer op, når man er heroppe. Er vi 30 meters højde? Ja, ikke også? Der kan godt stå et rundetårn under broen. Som folk er meget forsigtige. Okay. Det er også solidt forsigtigt. Så har Yamaha Roskilde et hæsblæsende godt tilbud. Hvis man lejer sådan en MT-10 her, så kan man leje den per måned for 6.250 kroner. Og når man så lejer den på månedsbasis, så er man bundet til 3 måneder. Det fede tilbud er altså, at når du har haft de 3 måneder, hvis du så er så forelsket i den, at du køber den, så er det 3 måneders leje, det beløb, det får du tilbage helt lortet. Det eneste, du selv står for, det er Dino Juice, og så er det altså bare kommet ud at køre. Inkluderet i lejen på de 3 måneder, der er der 3.000 km. Så kan man jo lige se i kalenderen, om der er et ride-out med Japan, så kan I køre en tur, så lover jeg for, at I får nogle kilometer i maskinen. Kæmpe tak til Roskilde og Martin og Jon derinde for at hjælpe mig og møde mig i Slagelse der i fredags, da jeg skulle over for henten og tilbage til Jylland for at kunne køre mit op. En kæmpe stor hjælp, ellers så har jeg sådan set skulle ud og spørge private mennesker, om jeg måtte låne deres brugte og slidte maskiner. Med dårlig samvittighed og papirerne, der ikke var i orden og sådan noget. Så det er fedt. Hold da kæft. Så skal jeg ellers lige love for, at vi fik testet MT-10'ens. Så sinds. Det var godt, du nåede at se det foran mig. Det har jeg aldrig oplevet før. Jeg har aldrig holdt stille på Storebæltsbroen. Ja, det er faktisk rigtigt. Og nu vi snakker om det der vind, der er jo ingenting heroppe. Det er jo tæt på at være farligt på Lillebæltsbroen. Nej, hvor vildt. Ej, okay, 30 meter oppe i Abbevig, der er nok mere sådan 70. Der er fucking langt ned til det vand der. Der er fucking langt ned. Big Jamme står Roskilde. Hold nu kæft. Nå, skal vi lige gøre noget lure i forretningen. Kommer vi her i lidt god tid. Ja. Skal vi have lov til at køle lidt, tænker jeg. Hello. Har du sådan en? Så jeg har sukkerfri monster. Ja, altså der var... Jeg tror vi var 70 til at starte med, og så var der nogen, som så på sikkerheden. Tak skal du. Som skulle noget andet og sådan noget. Vi har der masser af LC til i dag, hva'? Vi har også haft godt vejr helt andet her, ikke det? Er det det?